Christian, du har lige vundet en klasse mere her på Vilhelmsborg. Kan du fortælle lidt om den hest, du rider på? Madea, hun er en rigtig, rigtig dejlig hest. Hun hjælper mig, hvis jeg kommer i vanskeligheden på banen, så det, så det gør det lidt nemmere for mig. Men hun er lige blevet 13 år. Jeg har haft hende de sidste 4,5 år, så vi kender hinanden ret godt, synes jeg. Så. Hvor mange klasser har I vundet sammen, tror du? Det ved jeg faktisk ikke, men altså, nu har vi vundet 2 den her weekend. Ja. Hun vandt også blevet Belgien her imellem jul og nytår, og jamen, hun er jo faktisk hun er ret flink til at være dygtig. Er hun din yndlingshest? Det synes jeg min egen, der er hun bestemt min yndlingshest. Ja. Det, hun er altid med, når man rider ind på banen, så det er bestemt en dejlig hest at rundt på. Tillykke med sejren. Tusind tak.